Hele vores grundidé, det er at lave en 10. klasse, som er meget bedre end den, vi kender i dag. Vi vil i stedet for at have en 10. klasse, som er afslutningen på et skoleforløb, så vil vi i stedet for lave en 10. årgang, som er starten på noget nyt. Nøgleordene i Hellebjerg First, det er fordybelse og faglighed, og så det, at det er skræddersyet til den enkelte elev, altså en slags brobygning mellem folkeskolen og den kommende ungdomsuddannelse. Udviklingen i Hellebjerg First bliver nogle faglige kurser, som eleverne vælger. Desuden tilbyder vi også nogle mere alternative fagkurser, der mere henvender sig til elevernes personlige udvikling, såsom psykologi, mental sundhed, kommunikation osv. Derudover har vi også i løbet af året 4 projektforløb, hvor eleverne skal arbejde med projektarbejdsformen, som de givetvis vil komme til at arbejde videre med, uanset hvad de vælger efter Hellebjerg. Hellebjerg First består også af nogle obligatoriske Hellebjerg-timer, som vi mener er vigtige for alle elever, og hvor det er emner fra samfundsfag, kristendom og det udvidede sundhedsbegreb. Vores vision er, at eleverne skal udvikle sig både fagligt og personligt. Det er helt centralt for os, at det er en afsigtsplanke for eleverne fremadrettet, og ikke en lænestol, de går ind til. En væsentlig forskel i forhold til en almindelig 10. klasse er, at eleverne i Hellebjerg First ikke går op til den afsluttende 10. klasses prøve. Vi vælger, at eleverne i den sidste periode skal fordybe sig i forhold til de faglige emner, der er vigtige for dem, netop i forhold til den ungdomsuddannelse, de har valgt. Det er meget, meget centralt for os, at det nye tilbud bliver dynamisk, sådan at eleverne undervejs i løbet af skoleåret kan ændre fag i forhold til, hvad de finder ud af, at de skal beskæftige sig med efter Hellebjerg. Vi udvikler fagkurserne dels internt her på Hellebjerg, og også dels eksternt i forhold til de samarbejdspartnere, vi har ved ungdomsuddannelserne. Så ganske kort sagt, så er Hellebjerg First et tilbud, hvor vi skræddersyr det til den enkelte elev, således at vedkommende bliver bedst muligt klædt på til den videre uddannelse.